har masser af piger. Jeg har piger over det hele. Og så har jeg piger der. Jeg har piger over det hele. Jeg kan aldrig falde i en pige. Han er færdig med mudder nu. Og Franzo vil gerne prøve piger i stedet for mudder. Har I lyst til at blive scoret? Med ham? Ja, det er fordi... Nej. Han vil gerne... Han har prøvet mudder nu, og nu vil han gerne score. Jo, hvad er det for den der pige, som kan få dig fanget mig? Jeg vil gerne spørge, om du kunne tænke dig at blive scoret. Det kommer virkelig an på, hvem, vil jeg sige. Ja, det er min bedste... Jo, der er kun latter chokolade. Skal du have chokolade? Mester, Udermand, Hvis du kan glide 2 meter den vej, så giver jeg en bajer. hvis du kan... Jeg har fundet en bajer. 25 meter spurt og glide over 2 meter, så får du en Jeg bajer. har fundet en stol. Så alle de der vedmål, de er færdige, fordi jeg har fundet, hvad jeg har brug for. Jamen, held og lykke med den. Den er stabil! Jeg fornemmer, at Franzo i dag ikke er i stand til at score nogen selv. Og han har lyst til piger. Jeg finder den her skøjsæt! Du tog den til! Nej, jeg brykker min fod! Han er skide sød, han er. Jeg hjælper ham lige lidt. Du skal jo kende din armbånd stadigvæk. Hej, der var du uheldig. Men jeg har ikke så meget til at bruge, så jeg har meget grænser. Der var rutsjebanen. Kom, skal jeg holde den her så meget? Kom, damer der nede ved toilettet. Kom. Nej, det er damer toilettet. Vi kan slå kameraet, mens vi sætter hår. Jo. Jeg skal lige ikke med hår. Nu! Øjeblik, rejs dit hoved op, jeg kan ikke se, hvad der sker. Jeg tøser, har I lyst til en pandekage? Så kan vi få den, jeg kan bage. Love me tender, love me true, take me out to your heart. Walker, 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 walker. Det er virkelig nemt at komme hen og tisse. Det er godt med en tissemand, der er smurt ind i chokolade. For ellers så havde jeg været død, mand. Jeg har en prisrand for mig selv, mand. Stop!